Hej og velkommen til Purple Reviews. Rasmus her. I dag skal vi kigge på en RDTA. Det er den her Gaia RDTA fra Chihulu. Det er en squonker RDTA, kan man faktisk godt. Eller det kan man kalde det. Der er mulighed for at sætte en 510 pin i, så man kan på sit squonk mod, hvor man trykker på flasken, og så kan man faktisk fylde tanken op den vej, eller på den måde. Super smart. Ellers så er der en smart detalje, hvor man fylder den i op her fra toppen, men det kigger vi lige på, når vi kommer ned. Er der mere at sige? 24 mm. Ja, en airflow i bunden, og et airflow fra siden af, ser vi også på, når vi kommer ned. Det skal siges, jeg har ikke haft den her tank i hånden før, på den her, da vi pakker ud. Jeg lige får den ind ad døren, sætter den op, og lige har prøvet den. Til sidst har jeg fået dampet et par tanke, og så tager vi lige et indtryk af den der. Så lad os springe ned på bordet og se på en Gaia RDTA fra Chihulu. Ja, så kom det på bordet. Gaia RDTA, ret sjov æske. Noget stofting med elastik, der lukker den. Der er ikke noget der. Og så står der lidt om den. Det er svært at se her. Og det er lidt authentic. Den er ægte. Det er det, der er i kassen. Lad os åbne. Ekstra glas. Så har vi selve tanken, eller RDTA'en. Så har vi her en masse sjove ting her. Og hvad sker der her? Det er en 510, så man kan bruge sin egen bridge chip, men i hvid. Ja, der kan man bare se. Det er jo så ikke lige helt optimalt. Braconøgle, diverse O-ringen. Og så er der den her. Og den skal man lige lægge mærke til. Nej, vi tager den ud af. Skal vi ikke gøre det? Ej, de poser der. Sådan der. Jeg ser det ud, og jeg ser det rigtigt. Sådan der. Den der skal vi bruge, og vi skal bruge den der. Sådan der. Så er vi på. Jeg undskylder blæseren, hvis den larmer lidt i baggrunden. Det der er her, det er jo, den er jo også squonk klar. Det er jo en 24 mm dripper. Eller dripper, det er jo en RDTA med velocity dæk og luft til køjlen nede under. Det er også meget pænt der. Sådan der. Yes. Det der er i det, den kan jo fyldes på to måder, den her. Enten så tager man tager man sin juiceflaske og fylder i heroppefra. Så er der de her to. Der er en juicehul der, kan man se, og et juicehul. Eller et hul der. Og så fylder man tanken op på den måde. Eller også skal man vælge at sætte den på sin squonker. Det vil sige, at man så den ovenpå, og så trykker man på flasken nedunder, og der fjerner man den her skrue. Lad os se. Hvad er den der? Nej, ikke. Det er jo, altså, jeg har jo slet ikke haft gang i den endnu overhovedet. Det er sådan en første udpakningsting her. Jeg er lige på den ene dør. Men så tager man den her i stedet for, som er hul, og sætter ned i og skruer den fast. Så er den, er der hul op til, og kan fylde tanken op. Det er jo faktisk en meget enkelt, simpel ting at gøre det på den måde. Synes jeg. Det virker meget smart. Jeg har ikke prøvet den nu, men det er
Jeg kan ikke forestille mig, at det ikke skulle virke. Kom nu ud. Og helt utroligt, så godt den sidder fast. Sådan der. Vi sætter lige den anden skrue i igen, fordi det er det, jeg kommer til at skulle bruge den til lige nu her. Men så for at man ikke, når man nu fylder juice i fra bunden af, at så det ikke bare pipler op i der, har man lige den her lille skrue her. Den lille skrue her. Og den skruer man så ned i der og lukker det, så der ikke kommer juice op den vej. Så man kan fylde den heroppefra, eller man kan fylde den nedefra. Det er jo fantastisk smart, det her. Men ja, et lille hurtigt kig på den her. Hvad der var i den? Der var den, der var. Det var lige, hvad det var. Lad os gå videre med tanken. Serienummer. Gaia RDTA. Ja, det er sikkert. Der er nogle pæn store. Jeg vil prøve at se, de rimelig store til kolsene. Sådan der. Så. Og lidt luft til de små huller dernede. Så man faktisk kan lukke, hvad hedder det, vægehullerne. Nu tager sin væge, og så rundt der. Det viser jeg lige. Jeg sætter den op, så tager den lige det. Men så kan der komme luft til, så er der stadig en situation. Det er jo ret smart, så man ikke skal lade sidde og presse vægen op og sådan noget. Hullerne er ikke så store igen, synes jeg, til valget. Men lad os prøve. Og det er den. Så har vi topcappen. Den har jo airflow, både bottom og top airflow. Det her, det er bunden. Den sætter vi faktisk her. Så får den jo luft ned fra, får kolden luft nedunder. Men så her toppen her, kan man så dreje. Og frem kommer der et luft, der går direkte ind på kolden. Så den både kan få luft fra bunden af, og så direkte på køjen. Men som sagt, jeg har ikke engang prøvet, hvordan den er endnu, hverken med smag eller noget. Så skulle jeg ikke lige få smidt et par køjl i, og noget vat, og så kan vi jo se, hvordan den her Gaia, den damper. Lige tilbage om 2 sekunder. Nej, det gør vi faktisk ikke. Jeg tror faktisk bare, at jeg sætter den op. Og så næste klip, det bliver oppe. Og så fortæller jeg lidt om, hvordan jeg synes, at den har været at gå og dampe på. Det gør vi. Men det var der kassen, og hvordan den var, og hvordan den er, og hvordan den så ud. Ja, hej så længe. Ja, man kan jo hurtigt få lov til at ændre mening her. Jeg fik heller ikke sagt trip til den her. Det er jo Ultim, den er lavet af. Det ligner det i hvert fald, at den er. Jeg har lige fået sat den op. Og jeg har bare sat den op med et par rustfri stål. Rustfri stål. Skal vi lige lidt fokus på. Hvor er det henne? Der. Tror faktisk godt, jeg kunne have sat den noget længere ned. De køjles der, så de var faktisk lige, de flugtede henover. Men det der er i den, så tager vi lige det der og skruer op her. Det var lige for at vise det her airflow. Jo, jeg har bare stoppet vattet ned i, bare for at prøve at se, hvor meget om man bare kunne stoppe det til, om den kunne følge med. Og det kan den altså sagtens, så de to små lufthuller, der sidder derude i siden der, de gør altså nogle underværker. Jeg undskylder blæseren i baggrunden, hvis I kan høre den. Nå, men her, jeg ved ikke, om man kan se den, men så kan man jo bare skrue helt op her. Men det, der er jo fordelen, det er, at så sidder ens køjle lige derinde, og så får den luft nede og lige ud for den. Eller,
direkte på og nedunder. Så man kan både, der er så, skal lige siges, godt med luft i den her. Det er helt vildt. Så hvis man vil lave store skyer, så kan man det. Og hvis man vil have en smagsdripper, så kan man det. Jeg vil sige, jeg har faktisk fundet af mit, sådan lige her ved at gå og dampe lidt, at det bliver sådan noget deromkring. Hvor den lige er lidt åben, og så er den åben her. Man kan ikke stille på den her nede, så kommer den jo til ikke at være i, så kommer køjlen ikke til at sidde ud foran. Men altså, ja. Der er sådan tilpas er flow, når det bare er den her nede. Det er sådan lidt, ikke stramt, men stadig et mund til lunge. Undskyld, direkte lunge sug på den. Så vil vi se, sådan der. Så det er lige første gangsindtryk, jeg bare lige satte den op her på min, hvad er det, en IPV 3? Nu kan jeg ikke engang huske det, det tror jeg det er. Det sidder faktisk bare pænt på. Nå, kan vi se, om jeg kan få den på. Så der. Ja. Så det var lige en hurtig en, bare lige for at vise med airflow, hvordan er den er sat op. Men altså, ja. Vi springer op. Vi ses op. Hej. Så kommer vi op igen. En Gaia RDTA fra Tivolo. Det er sgu en fed RDTA, vil jeg sige. Lidt larmende. Jeg kan lige prøve at... Ja, bare en lille smule. Man skruer en lille smule mere op for det direkte airflow, så forsvinder det faktisk. Det er blandt andet på 0,4 ohm og 45 watt, og lufthullet i direkte på næsten ikke ohm. Den giver sgu meget godt. Smagen, den er god. Den måde med bare at proppe vatten ned i, fungerer altså ganske, ganske udmærket. De der to små. Ja, det her, hvor går den? De her to små lufthuller, der er ned til tanken, de fungerer altså rigtig, rigtig godt. Fyld den op. Oppefra, ellers så skrunker man den jo. Det er faktisk rigtig smart, fordi de her 2 ml tank, det går stærkt. Men jeg kan lige prøve at køre lidt på her. 1, 2, 3. Så trykker vi på flasken. Så kan man se. Så kommer der sørme juice ned i tank. Det er bare rigtig, rigtig nemt og enkelt og smart. Så. Men en 24 mm er det til A fra Chihulu. Gaia er det til A. Både levere nogle gode skyer. Man kan faktisk selv indstille, hvor meget damp den skal give. Fordi man kan bare skrue lidt mere op for luften på direkte, så giver den nogle større skyer. Vi kan prøve lidt. Bare for sjov skyld. Så skruer vi den sådan... Ja, der er meget godt. Den er sådan rimelig åben nu. Stadig 45 watt. Der skal nok have lidt flere watt før. Men den kan i hvert fald godt tåle det, når man skruer lidt op for luften. Og smagen, den er altså... Den er saftsugt med god i den. Det må jeg sige. Ja. Men en fed RDTA fra Tihulu. Med forskellige luftindstillinger. Og nem at have med at gøre. Bare ned med wattet. Så kører den. Yes, håber du kunne bruges til noget. Spørgsmål, et eller andet. Pearl Reviews på Facebook. Så kan man følge med på Instagram. Og så skal vi lige huske det DAFO, som vi alle sammen skal være med det med. Jeg vil slutte af. Men en Gaia RDTA fra Tihulu. Fed RDTA. Ha' det rigtig godt derude. Og op med dampen.